Hej og velkommen til min YouTube-kanal. På den her kanal kan du finde lidt af hvert, men det primære vil nok være, at jeg deler lidt erfaringer omkring det at spille saxofon. Jeg har spillet en del år. Jeg er ikke professionel. Jeg er med i en lille gruppe med musikere og sangere i en frikirke. Og der er det vigtigt, at man ligesom kan finde de rigtige tonearter. Så alt efter hvad klaveret stemmer, så skal man transponere saxofonen. Det er selvfølgelig godt at kunne sine skalaer, og det er meget vigtigt, at man øver på dem. Og så kan man lære at tælle ind i hovedet, hvad det er for en, man skal bruge. Og så, hvis man øver sig at kunne lytte sig lidt frem, så ved man, at de toner, som man skal bruge i den dur, man spiller i, skal bruges. Men det er noget, man skal øve på. Jeg er blevet spurgt om man kan bruge klavernoder til at spille saxofon efter. Og det kan man i princippet godt. Alle noder er stort set de samme, så længe man bare spiller alene og øver på sig selv. Ja, hvis man er helt ny, så er det en fordel at holde sig inden for nodelinjerne. Det er det nemmeste at spille. Og så er der lidt over og lidt under nodelinjerne, som bliver lidt sværere, og nogle af dem er også lidt sjældne, man egentlig bruger. Man kan være meget godt at øve alligevel. Men hvis man skal spille sammen med andre, så er man nødt til at transponere noderne. Fordi alle saxofonen er stemt i S, og klaveret er stemt i C. Og når man spiller i en gruppe, om det er mange eller få, så er klaveret ligesom udgangspunktet. Alt saxofonen er 1,5 tone højere end klaveret, og det betyder, at hvis klaveret der spiller en C-dur, så skal man rykke saxofonens toner 1,5 tone ned, og så rammer man A-duren. Det vil jeg lige prøve at vise på klaveret lige om lidt. Her har vi en EB, som saxofonen er stemt efter. Og her har vi C, som klaveret er stemt efter. Så hvis vi tæller 1, 2, 3, så har vi 3 halve toner. Og hvis vi tager udgangspunkt i C her, så tæller vi 3 halve toner ned igen. 1, 2, 3, og så rammer vi på en A. Det vil sige, at hvis klaveret spiller i C, så skal saxofonen spille i A. Hvis man har en tenorsaxofon, der er stemt i B, så er den jo en hel tone under klaverets C-dur. Og så skal man regne den modsatte vej. Hvis du kan bruge det, jeg laver på den her kanal, så må du meget gerne abonnere på mig. Og hvis du gerne vil have direkte besked, når jeg laver en ny video, så kan du trykke på den lille klokke. Og hvis du har et spørgsmål eller noget, så kan du skrive i kommentaren. Så kan jeg måske tage det med i en anden video. Tak fordi du så med her.